velkommen til vores Whisper Challenge. Okay. Ja, I ved kun alle sammen, hvordan det foregår, så vi bare gå i gang nu. Okay, vi går i gang. Er du klar? Er du klar? Ja. Første. Okay, ikke snak så højt. Nej. Har du slugt magnet? Jeg føler mig tiltrukket. Har du? Ikke snak så højt. Ikke snak så højt. Slugt. Har du? Slugt. Slugt. En magnet. En frikadelle. En magnet. En broccoli. En magnet. En bamse. Magnet. En bauer. Magnet. Bagkat. Ej, oh my god. Magnet. En bounty. Okay. Videre. Du slår tit prutter, og de lugter. Oh my god, jeg slet ikke det. Du slår. Sover. Slår. Står. Fuck, jeg er dårlig. Slår. Slår. Tit. Slår. Tit. Tit. Prutter. Prutter. Og de. Og tisser. Og de. Og direkte. Og de. Og diner. Og de. Og dit. Lugter. Hvad? Lugter. Lugter. Og lugter. Okay, næste. Tænder du på Peter Plys? Pelle Bussemand. Tænder. Tegner. Tænder. Tænder. Du. På. Bror. På. Peter Plys. Bænkebus. Peter. Mange. Peter. Penge. Peter. Peter! Okay, det er lidt fucking godt. Det er virkelig fucking sjovt. Den Peter. Nå, tænder du på Peter Plys? Nå, Peter Plys. Ja. Liste. Du har rekorden. Du har rekorden. En kort. Rekord. En kort. Rekorden. Rigtig flot tøj. Rekorden. Du har rekorden. I at spise. Whisper Challenge. At spise. At spise. At spise. At spise. Bussemænd. Bussemænd. Er det færdigt nu? I need you. Skal vi danse? Ej, ikke slet. Skal vi danse? La la la. Eller. Skal. Du. Bare. Pakke. Bare. Par. Bare. Balle. Bare. Stå. Der. Og se godt ud. Og se på. Og se godt ud. Og se godt ud. Ja. Sidste. Er det bare mig? Jeg elsker dig. Er det bare mig? Er det bare mig? Et ord ad gangen. Er det din? Det. Bare mig. Bare mig. Mig. Eller. Lugter. Du. Atis. Ja. Okay. Er du klar? Kan du høre, hvad jeg siger? Fuck, det har jeg. Kan du høre, hvad jeg siger? Okay. Jeg har lavet. Pøller. Igennem. Mellem. Igennem. Igennem. Mine bukser. Baller. Nej. Bukser.
Bukser. Altså. Jeg lugter lidt af prut og det stinker. Hvad? Stinker. Tik. Stinker. Ja. Shit, du er god. Prøv at sige en hel sætning. Okay. Hvorfor er du så sej og vildt flot? Hvorfor er du så sej og vildt flot? Og flot. Og vildt flot. Og vildt flot. Wow, du ser godt ud. Du bor flot. Nej. Wow, ja. Du ser stinker. ser godt ud. Jeg elsker dig så højt, min skat. Jeg elsker at synge pizza. Jeg elsker dig så højt, min skat. Faxi Kondi. Jeg elsker dig så højt, min skat. Jeg elsker dig så højt. Min skat. Min skat. Ja. Du ligner en brun tyk lort. Du ligner en brun stor lort. Tyk lort. Tyk lort. Ja. Jeg elsker pizza. Jeg elsker pizza. Og jeg er lidt tyk. Og jeg er tyk. Lidt tyk. Og ketchup. Og jeg er lidt tyk. Og jeg er lige blevet tyk. Okay. Det er okay. Jeg tror, du vandt sådan mega stolt. Er der flere? Nej. Fordi du var fucking god. Du ved det. Men det var simpelthen alt. Det var simpelthen all that we have for you guys. Oh, that's good English. Well, bye bye. Bye bye, folks.